$13,90. 13,90. Den der. Du er heldig. Er det? Ja, René. Ja. Du får sådan en der. Tak skal du have. Så får du lige lidt krudt. Så får jeg krudt også. Ja, det skal det være. Altid. God fornøjelse. Tak. Jo, tak. Så måske lad være med at smække branden helt ned. I ved, det er jo styrer næsten rører asfalten, når I svinger. I svingte der og lige kom godt rundt. Så var der lidt 104 km bestemt fyr. Der kan man også lige stoppe ind. Men ellers er jeg sikker på, at vi har masser af gode sager i lommerne, og bare tager den hele vejen rundt uden nogen stop. Er det ikke fantastisk? Ole, vil du med at kommentere på jeres flotte ridt ud i den danske natur? Og det er ikke mindre end en fornøjelse. Jeg skal også afsted med TV2. Vi skal jo til det der Tour de France. Kirsten, dejligt at se dig. Og en rigtig god fornøjelse. Kør forsigtigt derude. Pas på bullerne. Sådan her. Der kommer altså ikke noget luft ud den her. Kører det? Ja, altså... Du er fandme god. Jeg vil sige det. Er den helt flad? Fuldstændig. Den er completely done. Så... Lampe, eller hvad? Velkommen i mål, det vil sige til René Vincent og Thomas Madsen. René og Thomas, ved I, hvor barn er? Fuck.
Tak for en god tur.